3, 2, 1, let's work. Kibo har fødselsdag, og det har vi jo, og det er i dag. Kibo har fødselsdag, og det har vi jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spiller vil. Og hør nu her, hvordan vi spiller vil. Ej, fint, det der, det går ikke. Vi er nødt til at køre sådan her. Så skal man have musik for Minecraft, men... Ja, vi har fødselsdag! Godmorgen, og så har vi fødselsdag. Det er fantastisk. Et helt år. Hvor I har levet med Ben, og et halvt år med mig. Jeg fatter ikke, at I kunne leve et halvt år med hende. Jeg fatter ikke, hvordan I kunne leve et helt år med ham. Men i hvert fald, det har været utroligt at være på GeekCraft i så lang tid. Utroligt smukt. Så vi har faktisk også tænkt os at gennemgå lidt af minderne igennem det her år. Vi vil godt vise nogle YouTube-klipper og sådan noget, men vi har dem ikke rigtig liggende mere, jo, så... De er forsvundet på mystisk vis. Ej, men... Yeah. Vi har ikke alle de klip der, som vi så gerne vil vise til jer, så det er sådan lidt... Sådan lidt... Bam. Men Ben, du kan jo starte med at fortælle GeekCraft Start. Men du har mig til at fortælle det. Altså, det er dig, der startede op på kanalen, så det er dig, der skal fortælle. Så går jeg hen og spiser kage med. Hvordan vil du have, skal jeg bare sige hele historien? Ja. Yeah. Jeg kutter alt det kedelige fra. Det jeg tror, der er kedeligt. Tag det mest relevante. My Giz. Gizmo. Hvis der er nogen, der kan huske ham. Det er der sikkert. Hvad siger game? Ja, ellers er lidt random, men... My Giz, vi startede GeekCraft op tilbage. Faktisk for et år siden. 2011. Og det var rimelig underholdende. Hyggeligt. Det var dengang, hvor Brian kun havde omkring de 100-200 subs. Så det siger en del om, hvor lang tid tilbage det er. Det er faktisk et år, men det siger det her, den her video også bare, men... Det er tilbage fra dengang, og... Så joinede Emil ved 100 subs. Sådan lidt komisk, underholdende, hyggeligt. Og Christian joinede omkring de 200 subs. Lige før de 200 subs. Og vi har ærligt talt ingen idé om, hvornår jeg... faktisk begyndte! Vi ved faktisk ikke, hvornår så vi begyndte. Fordi det valgte Ben ikke, han ville ikke notere det ned. I hvert fald, hvis man tager på min første WoW-video, så havde jeg været på kanalen i et godt stykke tid inden med videoer og alt det der. Så det er sådan, vi har ikke præcist ingen talt på, hvornår vi har været her. Jeg har bare regnet mig frem til, at jeg har været her i mindst et halvt år eller sådan noget. Og det vil sige rimelig længe. Det er alligevel lang tid at lave sådan noget her. Og et år, og en... 1800 subscribers eller noget? 1865 tror jeg. Det er i hvert fald mange subscribers. Og det er helt vildt vanvittigt. For et år, synes jeg. Tænk, at folk sidder og ser det her! Det er ikke helt til at forstå, altså. Det er sådan lidt uhyggeligt. Det må vi sige. Vi har endnu en lille overraskelse! Hvad er overraskelsen? Noget, som vi alle har glædet jer til! En helt ny konkurrence! Sophie, holder I ikke lige lovlig mange konkurrencer? Ja, det gør vi faktisk ikke. Det er et godt stykke tid, siden vi holdt den sidste. Er det et godt stykke tid, siden vi holdt den sidste? Inden vi fortæller, hvad konkurrencen går ud på, så kan Ben lige fortælle, hvad er der muligheder for at finde? Det er faktisk pigende, for jeg glemte faktisk at skrive mulighederne ned, så... det står nede i beskrivelsen, hvilket spil der er, men jeg mener, det er Sanctum. Sanctum. Og så er det Togetiro, et eller andet, noget den stil hedder det. Så har vi noget Serious Sam, et eller andet. Og så... Et femte spil, vi ikke kan huske. Der er fem spil i alt! I kan se på navnet på den nede i beskrivelsen. Og der er ikke kun én vinder, der er nemlig fem vinder, fordi de fem vinder får muligheden for at få en af de her spil. Desværre så kan man ikke begge to få Dead Island, fordi vi har kun én af hver. Så det bliver sådan lidt random. Det bliver tilfældigt, der er ikke en første, anden, tredje, fjerde, femte. Det er fuldstændig tilfældigt, hvad for et spil du kan gå hen og få. Medmindre du selvfølgelig ligger med spillet allerede, så er det sådan lidt... Der bliver selvfølgelig en top 5. Ja. Og så kan vi jo fortælle, hvad konkurrencen går ud på. Konkurrencen går ud på... Fortæl, Sophie. Jeg håber lige på kan. Konkurrencen går ud på, at I skal lave noget. Og det er valgfrit, om det er en video, eller om det er et billede, en tegning.
vi bare, altså, der bare omhandler noget med Gibbocraft. Altså, det kan sagtens bare være en... Det kan sagtens bare være en tegning, hvor der står Gibbocraft. Det er jo slet ikke det. Ja, det virker stadig, det her! Seriøst, kan vi stadig hoppe? Oh my god! Oh ja, oh ja! Så ved jeg ikke, hvordan vi vil fejre det. Vil vi ikke fejre det med et livestream? Det ved jeg ikke. Det kan godt være, vi livestreamer en af dagene. Det kan godt være, vi livestreamer og siger hey! Og der bliver lagt en del video. Vi kan ikke love 10 videoer, som... Vi kan ikke love 10 videoer overhovedet ikke, fordi jeg har ikke mulighed for at filme lige pt. Så det handler om alt det, Ben har nået at fået went down. Så vi håber, vi får uploadet så meget som muligt i dag. Og vi kan også lige få det på ren med, at vi håber, at serveren snart kommer op igen. Vi er rigtig kede af, at vi har været nødt til at lukke den. Det er rigtig synd for alle jer, der har købt VIP'er og sådan noget jo. Det er sådan vi beklager inderligt. Vi er meget kede af, at nogen skulle udlægge det for jer alle sammen. Men vi regner med at prøve at få serveren op at stå med noget andet end Faction. Det må I også godt komme med idéer til, hvad I godt kunne tænke jer at få. Altså, i stedet for Faction. Som specielt jeg sådan har det. Jeg har det rigtig dårligt med alle de donationer, fordi jeg føler på en måde, det er sådan lidt synd for dem, og folk betragter det lidt som om vi har snydt dem. Og det har jeg det rigtig inderligt dårligt med, og det er ikke til at beskrive, så det er jeg rigtig ked af, hvis der er nogen, der render rundt med den følelse. Og det er slet ikke sådan, der er meningen er. Det er ikke noget planlagt, det er ikke en skid. Så hvis der er nogen, der har det sådan, så beklager jeg det rigtig meget. Inderligt. Og hvis der er nogen, der har følt sig tvunget til at donere den ene eller anden grund, så har det aldrig været sådan mening med det overhovedet ikke. Donering, det er fuldkommen valgfrit omkring server og VIP og alt sådan noget, det er fuldkommen valgfrit. Så vi keder jer, hvis der er nogen, der føler sig tvunget? Der er ikke nogen, der skal føle sig tvunget for ligesom bare for at føle det. Slet ikke. Men tilbage til fødselsdagen. Vi skal bare have lidt info med, for lige for at få nogle ting på det rent. Vi vil gerne se, altså I kan for eksempel gå ind og se på vores Facebook, der har vi lige fået, også YouTube, lige fået helt nyt billede, som jeg har tegnet med Krit. Det har også bare taget en time eller to. Så for eksempel sådan, tegne en tegning af mig og Ben, eller tegne en tegning af os alle fem, eller sådan noget. Lav et hus, fem, eller et eller andet. Et flot... Bare et eller andet. Noget, der kan give på hver fødselsdag. Alt kan godkendes. Det meste kan godkendes. Lille, sådan en lille hus med en lille flag, for sådan en flagstreng hedder det vist. Alt sådan noget der, det er fuldkommen acceptabelt. Der er ikke nogen grænser for, hvad du må lave. Jo. Er der? Det skal være sådan... Lad os sige, kort sagt, ikke porno. Okay, der er... der er grænser, men... Jamen, der må også lige være grænser. Men ikke særlig... Vi er desværre blevet disket for pornografiske midler. Midler? Hedder det? Jeg ved det ikke. Don't know. Jeg ved ikke. I ved, hvad vi mener. Jeg burde være den kloge her. Nej, du burde. Jeg tror det. Men hvis der indtræder noget seksuelt pornoagtigt, tis, jamen, så er I disket. Sådan er det. Spis din kage. Jeg er ikke sulten. Jeg kan ikke spise noget. Og så er det Bens tur til at synge første sang, inden vi afslutter videoen, og så siger vi tillykke med første dag. Du kommer ikke til at synge. Skal jeg så synge igen? Der skal være en afslutningssang. Det er mærkeligt at synge igen. Det er sådan lidt vanligt. Vi ønsker jer alle sammen godt nytår. Godt nytår, god fødselsdag, og god efterårsferie, og god sommerferie. Det er snart sommerferie. Og snart juleferie. Det er snart jul! Nej, det er ikke. Pis. Det er snart sommerferie. Tis. Det gør du. Yes! Au. Okay. Hvad er du da ikke der? Så er vi... Syng snibbolddesign. Der er ikke noget, der hedder snibbolddesign. Der er noget, der hedder iskagemand. Nej, jeg glemte den. Pinligt, jeg glemte sangen. Ude af jakkenes brændende sand. Vandrede en lille bitte iskagemand. Alle hans is, de var smeltet til vand. Stakkes lille iskagemand. Ude i ørkenes brændende sand. Vandrede en lille... Der var jeg ved at blive racistisk. Iskagemand. Er du racisme? Nej, jeg er racisme. Okay. Jeg vil bare sige tak for i dag, og vi glæder os til at fejre en fed første dag med jer. Kan vi ikke gøre sådan, Ben, at vi åbner serveren for alle? Så må folk bestemme, hvad de har tænkt sig at gøre. Om folk så vil bygge... Freebuild! Folk kan få lov til så at bygge lidt herinde jo.
Ja, men vi kan ikke lukke os ting, det bliver sikkert, fordi der er sikkert nogen, der skal komme og smadre Nej, der er noget. ikke nogen garanti på, at andre i går udlægger jeres ting, hvis de nu tænker, fuck ham, det er altså hans jordhus er så meget bedre, end mit, vi bomber det. Vi skal Der er ingen selvfølgelig prøve at garanti. forændre det, men vi kan ikke love. Og hvis det er til konkurrencen, så vil vi sørge for, at vi tager nogle billeder eller filmer det, når I siger, at vi skal komme, Men og så vi vil vi vil helst sørge for ikke at komme råde til jer det. til at bygge hus inde på konkursen, inde på serveren. Nej. Men som sagt, I kan deltage med alle. Bare deltage. Så er vi synge fødselsdagssang. Skal jeg synge fødselsdagssang igen? I dag er det Gibbos fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Det var fandme ikke en fødselsdagssang. Var det? Du skal synge hele sangen. Gibbo har fødselsdag, og det har vi jo og det i dag. Gibbo har fødselsdag, og det har vi jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil og høre nu her, hvordan vi spille vi. Nej, vi vil ikke spille. Vi vil hoppe. Tada!